Det var ikke derfor. Det er simpelthen vores Team Fortress, der ligger. Jeg ved ikke helt, hvad der sker for det. Det er ja, nu bliver den bedre. Nu går det op igen. Og helt ned på 8 frames. 7 så hedder det faktisk helt nede på. Men hold op, vi lægger. Stadig over. Nu var det 6. 4, 3. Og så noget frames op, mand. Så frames er begyndt at komme op. Så kigger vi lige herud, og frames går ned igen. Og du har en fisk. Ja, jeg har en fisk. Ja, den er smart. Den er teknisk clean. Nej, vi bliver nødt til at stoppe med at filme. Vi er nok kommet lidt længere, når vi filmer igen. Men det er simpelthen indtil vores Team Fortress, det begynder at gå ud og lægge igen, så filmer vi altså ikke. Nej. Det er ikke sjovt at se på sådan her. Det går ikke. Nej. Ja, vi filmer, når vi er ude og lægge. Ah! Vi filmer igen. Jeg tror bare snart, at den dør. Ej, det er mig, der spiller. Ja. Vi skal jo nødt til at tro, at ham der, han er særlig god til det, for det okay. Det vil jeg godt give mig ret i, han er okay. Han kender til spillet. Nej! Ej, jeg ramte ham faktisk. Så er det. Jeg ramte ham faktisk. Altså, jeg er faktisk nu. Jeg fik ham! Jeg kom hoppen ud og kastede den på ham, så fik jeg ham faktisk. Det skal bare siges, at jeg spillede det første gang i dag. Ja. Ja. Derfor så er han er mega professionel derfor. Selvom jeg ikke nakker nogen, så kan alle folk se, at jeg rammer i min fisk. Det er så dejligt. Hey, prøv at vente. Jeg har lyst til at være en anden en, tror jeg. Jeg kan ikke lagt nok helt. Hvad har du slået til egentlig? Jeg mener, jeg har nemlig. Ja, jeg har den svære. Jeg har den så lige et eller andet. Jeg tager den der perkisk over til dig. Hvor jeg bare lyst til at tage et stykke franskbrød til. Du er altid sulten. Kan du da se der noget i vejen med min vægt, var? Ja. Hvor? Det ved jeg ikke. Nej, det til højre. Ja. Til højre. Til højre. Ah! Okay, det var nyhed det der. Jeg vil måske gerne lige vide, hvad jeg vejer, var? Nej, faktisk ikke. Nej. Hvad vejer du? 33. Stop ham! Slå den. Nej! For helvede, jeg kan svare nu. Ej, så ham der han kom løbende mod mig, så ville jeg jo løbe ind i ham. Jeg vil lave den mere slemme. Ikke lige nu, vi laver ikke center lige nu. Vi har small center, så jeg kan komme ud. Det kommer ud. Ja, det gør det her også. Det hele kommer ud. Alt vi laver kommer ud. Men hvad kommer mest slender eller Team Fortress? Jeg tror der vil komme mest slender ud. Det var da dejligt. Ikke jeg er noget imod Team Fortress, men jeg synes slender det ud. Ja! Vi får det sjovt. Au! Mig og Jonas, vi er faktisk mega pro til slender. Ja, vi fandt 4 papirer i dag. Ja. Nej, det er ikke mig, der fandt. Nej, det gjorde vi sgu da begge to. Så er det sgu. Og vi har fundet ud af flere steder. Ja, vi ved faktisk, hvor alle steder de er. Nogle gange, så er der altså også pagene, de er der ikke. Ja, altså, jeg ved ikke helt, hvad der sker. Det der store træ på et tidspunkt i prøveoptagelserne, der var heller ikke noget, der burde der have været. Nogle gange, så kommer de bare frem. Og nogle gange, så er de der ikke. Ja, man skal have et vis antal pages, eller sådan noget. Det må I godt skrive, hvad fanden der sker. Vi skal ikke snakke cylinder nu. Nej, vi skal snakke Team Fortress. Nemlig. 2. Ja, det er vigtigt. Ikke klassisk. Nej, jeg tror, vi snakker helt andet teknik. Den er altså smart, den her.
Så jeg lige hvor hurtigt jeg kom ind der. Men hvad? Like a bounce. Der var en, der hed mit navn. Der er nogen spray herinde. I hvert fald en, der hed TBB et eller andet. Shit. Hvor fanden har du TBB? Det er plæn der med i. Så tager vi den der frem. Halv Sunukais. Eller hvad fanden den hedder. Ja. Bare nok en. Bare nok en. Kom nu. Jeg får fuld liv. Ja, fuld liv. Au. Det er det der er godt ved det her svært. Hvis man nakker ind, så får man fuld liv. Problemet er bare, når man så er i hvor man baner, hvor man faktisk kan bruge våben. Så når man bruger den her, så er du sådan ærebundet. Det vil sige, at du kan ikke miste den. Du skal nakke en, før du kan tage noget andet frem. Det vidste du sgu ikke! Nej, du gjorde ikke. Jo, vi har faktisk set lidt til Spag. Fedt, mand! Spray! Passiv! Jo, du er passiv, når jeg siger, du er passiv. Hvad sker der for alle kritterne? Alle kritter mig, jeg kritter aldrig nogen. Så rammer jeg aldrig nogen. Det er virkelig godt, da jeg var scout. Vigtig. Jeg kommer til medic. Don't know ham. Nej, fræk. Jeg don't know ham. Ah, shit. Vi har haft noget. Jeg slår folk ned med mit hoved. Det var smart. Det er i hvert fald smartere end dig. Du er ikke særlig smart indbygget. Hey, jeg skal også spille. Mange gange har jeg været død. Lidt. Og død igen. Men jeg spiller nu. Ja, så er det dig. Så er det mega stor. Nu skal jeg se, hvor newbie han er. Hold kæft. Hvorfor skal vi lige have ham her? Skift mand for mig. Okay, du skal have komma for at skifte mand. Hvor er din kæft? Ved du, hvad der sker? Ah. Ham der. Fjende ulækker. Jeg kan se vores frame er lidt op på 30. Jamen, det er flot. Gå væk. Og kast. You got not. Du skal ikke se så lang tid, du skal kaste snart. Det er den måde jeg kaster. Og jeg nakkede faktisk en, bare ved at komme op med. Kast. Det kan jeg også gøre. Og så lå han død. Det kan jeg også. Okay, det vil jeg så bare lige se, for jeg tror det ikke også. Du må også gerne se. Lad være med at skubbe til mig. Der er ingen tiltro til dig. Svin. Er det ikke bare meget tiltro, jeg har? Så siger det fling, og så dør de alle sammen. Sagde fling, og så døde de alle sammen. Jeg kan se dit problem. Det er faktisk stort. Jeg har fandme ikke et problem. Så siger vi det. Fuck. Kast! Fuck ham. Du er kraftedeme ikke helt vildt god med det der kastevåben der. Nogle gange. Der er nogen, der havde tegnet noget på at gå tilbage. Men det er fint, Jonas. Hvad fanden er det? Du plejer sgu da ikke at være der. Nej, det synes jeg heller ikke. Den er i robot. Satan ikke. Han er god. Ja, det ved jeg. Han er god. Ja. Jeg kan forstå det. Nej, det var med at prøve. Satan. Hvorfor? Fordi det er dumt at prøve på en aktie, der har hold. Så er man teamkiller. Så vi skal spille noget Garry's Mod. Skal I spille Garry's Mod nu? Ja. Så
Så skal vi i hvert fald spille TTT, hvis vi skal spille Garry's Mod. Ja, det der detektiver, det der. Ja. Ja. Nemlig. Ja, men seriøst, vi stopper den her video. Nej, jeg skal ikke noget. Okay. Vi skal lige have 40 kill. Død. Okay, det er nok vores eneste video gav. Nej, Team Fortress. Jeg tror ikke, der kommer så meget Team Fortress ud. Nej, nemlig. Nej, så var den. Så de løb en lille smule. For helvede. Du ramte ham ikke engang. Hvad tabte jeg? Nej. Så kan du se derovre godt. For helvede. Hvis du rammer nogen med... De angriber jeres startsted. Hvor fandt det her? Ikke mere. Det er inde i borgen. Wow. Hvis du løber lige ud der, så er du... Han er sgu da god! Mit hold har måske fjernet det. Ah! Der er spy. Jeg ved godt, jeg er farveblind. Tryk X2. Nej, det skal Jo, gør det. Egentlig, jeg har også den der slikkepind der især. Prøv at slå med slikkepinden. en stikkepind. Ja, du kan gerne prøve. Prøv Pyro. Er det ham? Ja. Fint. Nej, jeg har ikke så stikkepind til. Nå. Det var Jeg tror, jeg kan spille til at trykke ind. Der, klik. Klik. den der. Og så klik. Og det er smart. Og så prøv at se her. Angreb! Sådan en stikkepind. Det er fra Pyroland. Og hvad fanden er Pyro? Du kender altså ikke så meget til Team Fortress, eller hvad? Nej. De angriber B! Jeg er bedre til Slender. Slender, det er sgu da simpelt, mand. Hvad fanden skete der der? Han krittede dig. Krittede. Han ramte dig hårdt. Jeg er til fodbold. Hvad? Wow. Er du til fodbold? Ja. Jeg skal giftes med fodbold i morgen. Alle sammen, han har mistet forstanden igen. Nu ikke igen! Alt for fodbold. Alt for Danmark. Bob, han bygger. Og nu er det gået i stykker. Hvad fanden ved du fra, at Bob han bygger? Jeg legede ham ikke i går. Jeg forstår det. Nej, det gjorde jeg faktisk heller ikke. Hvor mange gange er jeg død? 32. Hold da. Der har vi to været ude i alt. Jeg døde 18 gange. Nej, 12 gange. 18 gange, 12 gange. Du døde 18 gange. Haha. Wow. Slikkepinden lollipop. Helvede. Du kan slå ned en slikkepind. Du er ikke altid så nemt. Vil du have skiltet på i stedet for? Skiltet? Ja, det skiltet start. Vil du have det på i stedet for? Hvilket skilt? Klik. Jeg skal ikke engang være her. Du gør ham. Ja, ikke så. Nej. Heavy. Okay. Du tror, jeg kommer for det der. Vil du være heavy? Heavy. Ham har jeg ikke. Jeg har en sandwich til ham, og så har jeg normalt en næver. Heavy. Den giver liv. Og du kan også smide den, så dit hold får liv. Han er mega langsom, men han har mega mange liv. Og hvis du trykker G, så power han folk, hvis du rammer. Fuck! Nej, jeg glemmer hvordan det var man slog. Har du glemt hvordan fanden man slog? Ja. Det er ikke altid nemt. Så. I vinder. I var mod deres base. Bare løb. Sådan. Nu kan de ikke angribe dig. Løb hen og nak dem. Nak dem. Nej, der står en scout derovre. Der står en scout. Nak ham. Nak ham. Nak ham. Du skulle være hurtig, ikke også? Nå, men vi stopper nu. Og de er pisse langsomme til at slå. Vi stopper nu. Hop ned. Hop ned. Nå, det gør vi ikke. Vi ses.